det er klart, der vil sidde mange patienter og tænke, okay, det lyder jo godt, altså jeg bliver beskyttet lige godt mod en blodprop til hjernen, jeg har færre blødninger, jeg behøver ikke at tage livslang blodfortyndende medicin. Sådan en skal jeg også have. og så kan man sige, ja, det er meget forståeligt, man kan tænke sådan, men det hører med til billedet også, at der er jo en risiko ved at lave indgrebet. Vi kom ind på, berørte det før, med risiko for blødning fra lysken og punkturen igennem skillevæggen, at der kan være risiko for blødning omkring hjertesækken og så videre, som man kunne minimere, hvis man ligesom samlede de to versioner i en. Men man kommer ikke udenom, at der er særskilt til selve det at lukke afviklet også hører nogle komplikationer, netop at selv den lukkemekanisme sætter i, at den kan flytte sig, og måske skal pilles ud. Det kan også være, at den flytter sig så meget, at den displacerer helt. Der kan være blodpropper på skiven af det her. Det er et fremmedlegeme, så kroppen tit prøver at ramme den, og der skal man have det, og det er derfor, man skal have blodfortyndende medicin i perioden efter, for at imødegå det. Og så kan man sige, jamen, hvordan kan det så være, at man kan stoppe med det blodfortyndende igen, hvis der er den risiko? Og det er fordi, at der simpelthen med tiden bliver dannet væv indover. Man har været inde og kigge på patienter, som har fået lukket deres hjerteører, og så senere i livet er de så gået bort af andre årsager, men så har man været inde og kigge på, hvordan ser det egentlig ud. Og der kan man faktisk se, man kan faktisk ikke se det her fremmedlegeme længere, fordi det er helt dækket til med væv henover. Og det er klart, så er det ligesom kroppens egen struktur, og så er den risiko for, at man får propper på det fremmedlegeme, den vil så forsvinde. Så det er sådan, at man der er en periode, man skal have blodfortyndende medicin, men den stopper så på et tidspunkt. Ja. Hvor lang tid skal man tage blodfortyndende medicin? Afhænger lidt af patienten. Hvis man har overforkalkning, så vil man nok anbefale hjertemagnol som erstatning livslangt, for at undgå også blodpropper i grænsepulsårene. Dem, som ikke har nogen indikation for hjertemagnol, sådan og fremadrettet, de kan stoppe, man siger typisk sådan et eller andet sted mellem 6 og 12 måneder, afhængig af også lidt, hvad er blødningsrisikoen ved den enkelte patient. Det er klart, har man en høj blødningsrisiko, så prøver man at minimere den periode så meget som muligt. Stoppe så tidligt som muligt. Ja. Og hvordan vurderer man, har vi nogen mulighed for at vurdere, om det er sikkert at stoppe nu, eller det er bare sådan noget erfaringsmæssigt noget? Ja, vi kigger jo sådan lidt på, historikken, har der været blødninger tidligere. Der har jo tidligere været noget, der hedder Hasbled score, det er man gået bort fra, bruger man ikke længere, men man skal jo... Og Hasbled, det var sådan en måde at måle blødningsrisiko på, ikke? Ja, det var sådan, det er jo sådan et scoresystem, hvor man ligesom prøvede at vurdere, hvad er egentlig blødningsrisikoen ved den enkelte patient. Ja. Det var typisk noget, man brugte, når man skulle beslutte, at man skulle starte blodfortyndende medicin. Ja. Men det er klart, at det må man jo, det vurderer man ved den enkelte, hvad de har haft med sig i bagagen og så videre, hvad er blodtrykket og sådan ting. Men det er bare for at sige, altså typisk vil det jo være sådan, at når man laver sådan en operation, det kan også være, at nogle ting at noget tager lang tid. Altså typisk, hvis vi bare skal lave en auriklukning uden noget andet, så tager det cirka en times tid at lave, fra man stikker lysken til man er færdig. Patienterne bliver udskrevet dagen efter. Vi kontrollerer lige inden patienten går hjem, om det ser fornuftigt, om det ser godt ud, om den sidder som den skal. Det kan man gøre med røntgenundersøgelse, man kan gøre det med scanning, og så ser vi patienterne typisk cirka efter 6 uger med en scanning gennem spiserøret, for at se, der får man rigtig godt indblik til, hvordan hjerteøret ser ud, og man kan se, hvordan den sidder, den her lukkedevice. Så det er med også i vurderingen af, hvornår man kan stoppe, om det er sikkert at stoppe med den blodfortyndende medicin. Yes. Ja. Så det, jeg plejer at sige sådan til patienterne, jamen du skal være klar over, at der er en risiko på 2-3% ved selve indgrebet, og den risiko er jo også blevet mindre med årene, jo mere teknologien har udviklet sig, man er blevet bedre til det, man har lavet flere operationer og så videre.
kommer man forbi den risiko, så har man jo den gevinst ved færre blødninger resten af livet. Og der er ikke sådan nogen sådan senkomplikationer til behandling. Det er ikke sådan lige pludselig efter 6 måneder, så falder den ud. Altså det er sådan, det er noget, der sker i forbindelse med... Nej, når den sidder der, så sidder den der. Ja. Så har man, kan man profitere af det, men der er det med, at man skal lige forbi operationen. Men igen, altså, vi har jo bare også at sige til patienter, der skal lave ablation for flimmer, at der er jo en 1-2% risiko for blødninger, blodpropper og så videre samlet set. Så ja, den er lille risiko, men den er der.